Tro. Det var dejligt at være tilbage. Jeg har ikke spillet kamp i rigtig lang tid. Sidste gang var jeg gik også glip af de fire sidste, inden vi sluttede sidste sæson. Så det er bare rart at være tilbage. Jeg så lige, at de var ved at gøre en klar, så tænkte jeg, at det kan kun være mig. Fordi vi havde aftalt, at jeg skulle have en 25-30 minutter i dag. Så tænkte jeg, at jeg må nok hellere lige prikke den ind, inden jeg bliver taget ud. Det er gået sådan, at operationen gik fuldstændig som den skulle, og så er vi sådan set bare 3 uger foran. I vores plan havde vi sat den 1. oktober fra til den første træning med holdet, men det endte som at blive for 3 dage siden, og nu har jeg spillet 30 minutter i kamp, så vi er en del foran. Og så længe der ikke er nogen problemer, så er det egentlig bare en vej herfra, så det er bare at køre på. Jeg har som sagt kun trænet en 3-4 gange nu og spillet de her 30 minutter, så jeg skal helt tilbage til løbe og kampform, og det får jeg kun af at træne hårdt. Nu har jeg en uge nu her, jeg går ind i med nogle dobbeltpas, som vi har lavet til mig, hvor jeg kan træne en del ekstra. Og så burde jeg egentlig være, ja, det er svært at sætte tidshorisonten på lige nu, men der er en 3 uger, vil jeg tro, så burde jeg være helt tilbage i kampform.